Hallo alle sammen, og velkommen til den her dag. Jeg har Gold Rider bag mig, og i dag der skal vi ride. Så jeg starter med lige at sadle hende op, og så skal vi sove på banen, og jeg håber, at I vil følge med. Like og subscribe selvfølgelig, hvis I har lyst. Ingen tvang til noget. Så jeg sadler hende lige op. Så fik jeg sadlet op. Så vi trækker hende lige ud fra standen, fordi det kan jo godt være lidt irriterende, hvis man begynder at rage alt højt ud, fordi man ligesom lige... Når jeg i hvert fald rider på hende, så begynder hun at slæve fødderne hen, hvis det er høj og sådan noget, så jeg stiger op her, tænker jeg. Sådan. Og så skridt vi. Nogle gange så kan man godt starte i trav, og det er sådan, ja, det er sådan lige noget, der kan ske en gang imellem. Og hvis jeg rykker sådan lidt frem og tilbage i sadlen, så er det fordi, jeg stadigvæk sådan lige skal finde ud af det rytmen på Gold Rider, da hun kun er i, ja, når hun kun er 5 år. I rideår selvfølgelig. Ja, der er det år. Ja, i hvert fald det. Der står sådan lidt informationer om, hvor jeg er og sådan noget. Hvis den her bliver rød hernede, så er det fordi, jeg får en besked på min telefon. Det her, det er Gold Rider. Jeg ved ikke, altså, ja. Der står 5 år, og jeg er 19, og jeg hedder, og det er mit fulde navn, og så, hvordan jeg så lige ser ud. Så er der noget, så er der sådan en butikshop, så hvis den bliver sådan lidt rød, så er det fordi, at, ja, at jeg har fået en eller anden bestilling, tænker jeg. Så er der bare min taske, hvad jeg har liggende i min taske og sådan lidt forskelligt. Så det er derfor, der er sådan en masse ting rundt omkring. Så åbner vi lige lågen. Ui! Okay, den lukkede simpelthen af sig selv. Normalt vil jeg jo pleje at longere til at starte med, men i dag, der går vi bare direkte på. Og hvis I kan høre nogen talende i baggrunden, så kan det godt være, fordi nogen der får undervisning lige om lidt. Så. Og hvis der står noget her i toppen, så kan det, hvis den er så lukker på, så er det fordi de er i standen. Så det er bare derfor. Eller lukker I, hvis de går ud af standen. Så ved K tænker jeg at gå i skråt igennem ned til hjørnet. Fordi det plejer jeg altså sådan lige for, at hun lige får lidt sådan strukket sådan benet. Så sådan der, sådan hun ligesom lige, ja. Og så tænker jeg, når jeg kommer ned til M, så traver jeg. Og så skal jeg lige sætte ben. Wow! Peste på. Og så hvis der kommer noget sådan skrivende over mit hoved, så er det fordi, jeg skriver, eller hvis I kan se, hvis jeg skriver hernede, ja, så er det derfor. Så jeg ved, så nu har jeg ikke været så Nu har jeg ikke været så længe på YouTube og sådan noget, så det er stadigvæk helt nyt for mig. Rykker lige lidt ud, sådan der. Så det er jo stadig nyt for mig. Bare hvis jeg synes det er mærkeligt, sådan, at jeg ligesom kan filme, så er det helt, altså så er det fordi jeg filmer med drone.
Så I må også undskylde, hvis der er sådan et dronealarm, eller hvad man skal kalde det. Så men det er derfor. Så hvis den lige flyver hen i træ, som den gjorde der, så det, ja, det er derfor i hvert fald. Så det er bare, hvis I undrer jer. Men jeg tænker så lige, at ja, jeg sætter lige banen på. Og vi starter jo selvfølgelig med det lille her. Dygtig. Og så starter vi ikke med det helt store derovre. Og hun kan kun trage over bomme. Så vi er stadigvæk ved at lære hende. Eller når jeg siger vi, så er det jo fordi, at det er en redning. Og det kommer I til at høre mere om i en anden video. Nå. Men i hvert fald, lige nu så synes jeg, hun trager rigtig godt. Jeg gik i siddende. Og det synes jeg gik sådan rigtig godt. Man kunne godt mærke, at hun tænkte, nej, nu er der en forandring. Så nogle gange så kan jeg godt lige finde på sådan lige at gå ned. Men så er det bare derfor. Og hvis der står sådan en lille herovre, så er det jo sådan, hvis hun ligesom sådan, ja, det er sådan lidt svært at forklare, men ja. Så jeg tænker bare, at vi går i kort galop. Nu håber jeg godt, hun kan bande ud af. Wow. Rolig tøs. Rolig. Vi kan også. Men hvordan kommer vi så lige der? Ja. Så skal jeg hurtigt gå i kort galop, men alligevel det er også bare lidt farligt. Vi prøver lige her. Og så efter den her går vi så i kort galop og springer. Dygtig. Og så ned og igen. Okay. Heldigt, at man lige kan finde på sådan noget. Ja. Det er sådan lidt typisk med de heste, som jeg får ind, at de ikke rigtig vil andet end trave over bomme. Og det bliver sådan lidt derfor, jeg har sådan valgt den her bane, fordi at der er bomme på springene, eller ved springene, sådan, så vil de sådan lære dem, at de kan hoppe over. Så jeg skriver endelig i kommentaren. Dygtig! Skriv endelig i kommentaren, hvis der er noget, I sådan gerne vil spørge om. Eller hvorfor jeg gør sådan, eller nogle idéer til en video, jeg kan filme, vil jeg også meget gerne blive glad for. Men i hvert fald. Rolig. Nu prøver vi lige at skifte til noget højere. Det her, det kan man godt sige, det er meget højt. Men der er ikke travbomme. Og det er så, eller ikke travbomme, men der er ikke bomme nede på jorden. Så det burde gå. Dygtig. Og jeg har sådan en bane, som jeg plejer at gøre med alle heste. Fordi det er bare nemt så, fordi ja, så kender jeg den, og hesten kan ligesom vende sig til det. Og jeg mener om det der bullrider. Ja, æder lige lidt af planten. Nå. Dygtig. Det var alligevel lidt højt spring og tag. Uha. Det er okay. Ja, vi nu så lige videre. Godt. Dygtig. Så springer jeg igennem herover på det grønne. Den herover. Hopla. Dygtig. Så passer vi lige på hende her, der står her. Dygtig. Dygtig. Godt. Det er så dygtig. Nu tror jeg vil skridt over, eller galopere herover, og så bare galopere videre over til en anden bane, eller Bagnæssens springbane, eller nej, Bagnæssens væddeløbsbane. Men jeg håber virkelig meget, eller jeg vil i hvert fald sætte pris på det, hvis I liker og subscriber. Så men her er der også bane, og hvis jeg tror så Ritarik
Hvis hvad sker der her? Ja, men jeg håber, at Sarah Sir. Nej, jeg kan ikke sige hans navn, det er for besværligt. Men jeg håber, at han har sat banen op. Det har han ikke gjort. Så gør vi det bare det selv. Det betyder det heller ikke noget. Vi starter med dem her. Så Gold Rider, det er jo ret sjovt, fordi jeg har jo gået på hende. Og det er sådan, ja. Det synes jeg er lidt sjovt. Hvis der er noget, hun er bange for Balduin, så er det vandspringet. Altså, hun kan ikke komme over det. Har jeg i hvert fald hørt. Ej, det er spring her. Det er sjovt. Det gør vi lige sådan der. Det er okay. Det er okay. Yes. Vi prøver lige at lave det her på igen. Sådan der. Dygtig. Så springer vi over den her. Dygtig. Solen er flot derom bag ved bjergene. Okay, det er sådan noget som... Ja. Jeg bare lige kan til. Wow. Se, hun bremser. Altså, hun kan mærke, at jeg gerne vil hende over. Og det gør hun ikke. Så nu prøver vi lige at få en Malte på igen. Og så prøver vi lige igen. Du kan godt. Nej. Okay. Prøv lidt den anden vej fra. Nej. Okay. Vi vender tilbage til det der. 2 sekunder. Så bliver det også til en travbund, kan man sige. Vi prøver at gå videre til B'erne, og så tænker jeg, at vi skal sådan tilbage til stedet. Ej, hvor vigtigt! Og så tænker vi, at vi skal tilbage til stedet, og så af, så kan vi få folk, så kan vi befale. Så, ja. Så finder vi ud, hvad det så skal ske. Du sprang over det her. Okay. Jeg skal ikke lege med det. Nu leger du bare med det. Eller kom så. Vi skal lige lidt længere. Dygtig. Jeg tænker bare, at vi prøver lige sådan her bane her. Nej. Vi skal bare af nu. Vi galopperer selvfølgelig hjem. Anyways, vi skrider herovre på stien. Og så ja. Og så
fik jeg hende sådan lidt ned i farven. Og ja. Nej, okay, det vil du så ikke. Men jeg tænker, at stop. Jeg havde også tænkt mig, hvis jeg skulle ja, og så lige sådan. Hey, stop. Galleria ikke i stedet. Så sidder vi af. Nå. Vi skal slippe den der af deroppe. Hvordan gør vi det? Vi hopper lige op her. Sådan der. Okay. Så nu tager vi... Nu rider vi med hende hen til loungen. Og det gør jeg sådan en ret simpel grund. Og det er fordi, at ellers så er jeg bange for, at hun hopper væk fra mig. Så vi gør det sådan der. Og så lancerer vi lidt med hende. Og hun skal på udstilling bagefter. Okay, så nu er det lige gået 5 minutter, og jeg har lanceret med hende. Og så tænker jeg bare, at vi så afslutter her. Så gik hun ud af stallen. Daisy Sunhild. Men i hvert fald, ja. Nu får jeg hende så ind på udestald, og grunden til det hedder udestald, eller det som jeg kalder det, fordi det er udenfor, men det er stadigvæk en slags stald, så ja, spis du lidt af dit lille grøn. Nej, okay. Nå, sådan der. Vi ses, Golden Rider. Hej hej. Sådan der. Og så går jeg, eller så løber jeg. Nej, nu er jeg en, der kan starte den. Så løber jeg. Njau. Jeg skal lige have... nej, det har jeg gjort. Jeg sætter mig bare op på caféen, tænker jeg. Og så slutter jeg af der, tænker jeg. Men i hvert fald, der er ikke så meget mere at sige nu, end at tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har nyt det, like og subscribe, hvis I selvfølgelig har lyst. Det er helt valgfrit. Jeg skal ingen tvinge jer. Eller ikke tvinge jer til noget som helst, men i hvert fald, tusind tak fordi I har set med. Like og subscribe, hvis I er nye og vil. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej!